Kærlighed. Far fik endnu et barn, mens jeg var anbragt. Jeg ved ikke, hvad det hedder, og jeg har glemt, om det er en dreng eller en pige. På en hjemrejse weekend besøgte jeg far. Børnene blev glade og ville lege, når jeg kom. Men hans kone sagde, at jeg ikke skulle røre hendes børn. Det ældste barn blev ved med at kravle hen til mig. Hun slog ham i ansigtet med en flad hånd. Han græd og sagde, men jeg elsker dig, mor. Hun slog ham igen og sagde, jeg elsker ikke dig.